Tag det nu, de kommer ikke længere i. Drenge, kameraet kører. Ja. Au. Jeg kommer ikke op af den her. Der er et eller andet på 3 meter, der snor sig rundt dernede. Ej, hvor irriterende var Kine. Sådan en blærerøv. Hvad siger du, Kenan? Jeg siger, I'm gonna die. Nøj. Fucking die. Vil du ikke være sød og kigge op mod kameraet? Hvad når du skal i? Man kan ikke se en våd mand græde, Kenan. Kom. Fuck. Har du nogensinde set en voksen mand med øjne? Spurgte Peter Bay, eller Jens Bay, eller hans bror, eller Hans Bay. Har du nogensinde set en voksen mand med øjne? Puha, John. Det er bare ubehageligt. Hvad så med det her? Det er bare ondt, det der. Jamen, det er bollerne. Men hvad betyder det? Det betyder af. Det er godt. Var det godt? Det er jævnkoldt. Så er det bare under. Kom op igen. Nej, det er ikke. Sådan der.